vi skal sniffe ting i dag. Igen i dag. Og vi har derfor taget Asbjørn og Roozbeh. Hvem starter? Vi har vejen. Tror du godt, man kan ryge det? Skal vi få det? Sådan har du det, Asbjørn. Don't you just feel good? Kom med noget mere. Jeg skal lige have en kortet frem. Nej. Jeg skal sidde sådan her. Og det skal I bare puste. Jeg gør det. Ja. Oh, right. Det er the funny shot. Er det så din hævn for, at jeg satte min røv på dit hoved? Han er så knap. Det er sådan en idol. Ja, das ist Anton. Ja, skal vi ikke sige det, men så skal det også være vellykket. Længere ned. Hjælp mig. Seriøst. Hjælp mig ud. Skyld dem. Seriøst, hjælp mig. Nej, ikke lige så bare, som jeg sagde, kom her. Når først jeg gjorde det, så kunne jeg ikke mærke det overhovedet. Og så begyndte det bare at slå svig helst. Er du i gang med at filme? Ja. Ikke værre. Okay. Det var min skyld. Det var mig. Skyld. Nu er vi kvittet. Ja, The Punisher. Undskyld. Bare i rød.